Og sesam i ske, og sesam i ske, og sesam i ske, og sesam i ske. Sesam, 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 se. Danmarks ørken temperaturer, Danmarks mørke temperaturer, det er ganske vist. Med Henriks våbensabel imod STU. Jeg har nogle stærke sider. Der Danmark ørken temperatur, Danmark ørken er fuld op i rose. Det er ganske vist at klart og rask riste. Vi skal på denne tur og klare en mand. Vi er to. Vi skal på den tur, og klokken 10 er det sikkert. For der kan rask gris klares af. Måske den onde fra 40 røver. Jeg vil angribe rasseldalene. Jeg vil angribe rassegriser. Ikke før og ikke tørre. Jeg vil angribe rassegriser. Da.